Jeg var både drenge og pigerne med her henover vinteren. Har der været noget sådan kamp mellem jer om, hvem der var munden kommer længst? Nej, altså i starten, der var vi jo bare sådan glade over, at begge hold var med, men man kan sige, nu har det været sådan lidt, vi håber, I taber og sådan noget. Det har det da været lidt af, men altså, det er mest bare sådan kærligt men, tror jeg. Så drengene har siddet og krydset en lille smule fingre, for at I skulle tabe? Nej, det ved jeg ikke, om de har. Måske. Men nu kommer I tilbage og lægger maksimal pres på dem, før kampen i morgen? Ja. Og nu er I videre? Yes. Hvad betyder det for dig at være i semifinalen i verdens største skoleturnering? Det er mega fedt, altså. Ja, virkelig fedt. Det er det, jeg ventede på hele vinteren? Ja, det er det. Men det er ikke nok, vel? Nej, vi går da selvfølgelig efter at vinde finalen også. Semifinalen. Først finalen? Ja.